Prøv. Måns B, han skal ud og køre ned ad en trappe. Hej. Nu løber jeg ned og skubber tackle. Hvad skulle Jonas? Film mig lige, P. Det ved jeg ikke. Film mig lige, jeg løber herned. Bare film tackle. Hvorfor skal han filme dig? Jeg ved ikke, hvad han skal. Seriøst der. Jonas, det virkede ikke lige så godt. Hallo, jeg skal kaste den her sten i hovedet på, eller bare et eller andet sted på p'sen, så han kan selv finde ud for røre. Det bliver mega fedt. Bagefter så skal vi lave sådan en stunt. Altså, jeg kommer kørende ned af det, og så... Nå, hvad sjovt. Hvad fanden var det, du kastede? Det var en kæmpe stor sten. Nu skal jeg rigtig prøve en lille tiver her. Læg op. Hvad så? Ved du hvad, vi har gjort klar sådan at P han skubber tærke. Og det sker sådan lige om lidt, så det bliver rigtig godt. Prøv at se. Ej, men P, du skal lige se. Du skal altså lige se. Ja, altså, jeg skal jo tage det her løbehjul her også. Og skal jeg se, hvor jeg kan komme ned med fuld fart hen i den der og se, hvad der så sker. Jeg ved jo aldrig, det bliver måske noget godt, ikke? Vent lige, Døjle! Kom så! Okay. Jeg skal skubbe P ud af over en skrænt. Og det bliver rigtig sjovt, for nu sker det hele. Hej P! Men altså, hvad fanden laver Jonas? Ej, hallo P, er du okay? Helvede! Er du okay? Jeg smadrer. Hej P. Nu skal vi bare lige se noget sygt. Prøv at se her. Nu skal vi se det. Hvis der sker noget, okay? Jeg gør sådan her. Hvis der sker noget, så ringer jeg lidt. Jeg er klar. Har du måske brækket noget? Ja. Film lige det her for en sikkerheds skyld, okay? Hvad nye? Og så P. Au! Hvad fanden er P? Oh shit. Jeg tror sgu, jeg ramte rigtig hårdt der. Man. Wow. Man. Shit. Er du okay, P? Skal jeg filme? Det må du gerne. Det er sgu ikke sikkert, det virker, men jeg kan altid prøve det. Kan du bare så ved. Det kan godt føles som om, man slår hovedet i jorden. Men det gør man også. Det gør man også. Man slår hovedet i jorden. Tak for den Tak for opbakningen, ja. Informationen. Ja. Det sker det. Skal jeg fandme lige prøve igen? Kom nu, Tal. Nej, vent lige. Kom nu, Tal. Det var ikke sådan. Okay.
to, mand. Prøv lige at høre her. De skal ikke lave det der. Hallo, stop med det her. Hvad fanden laver I? Prøv lige at høre her. Hallo, stop det der for helvede, mand. Det er sgu ikke særlig godt, det der. Er du okay, B? Er du okay, B? B, kig lige. Er du okay? Godt. I dag, der skal jeg kaste den her på et tærke, og så skal han amok på Bjarke, så det kører. Shit, jeg har virkelig fået mig på skansen nu. Står der og filmer din lort? Åh, shit!